information. I don't like your logical explanations. But I am not able. Hej Camilla. Hej. Vi har sat dig i stævne her på en af supercykelstierne i København, for at snakke lidt med dig om, hvordan du bruger supercykelstierne. Ja. Først og fremmest, hvorfor cykler du på supercykelstierne? Det gør jeg, fordi at det er en rigtig lækker måde at komme frem og tilbage på arbejde. Vi sparer en masse tid. Hvis det var, at jeg skulle sidde i min bil, ville jeg bruge meget længere tid om morgenen, fordi der er kø, og det samme med S-tog og busser, de er hurtigt proppet. Og det her det er en rigtig god måde at komme hurtigt afsted på, og samtidig få noget motion i hverdagen. Ja, og det er vigtigt for dig, det med at få motion i hverdagen. Det vil jeg sige, men samtidig i en travl hverdag kan det være rigtig svært at få presset ind. Så det er lækkert, at man lige kan koble af, mens man cykler, og så samtidig få en masse energi og motion ud af det. Gør supercykelstierne så, at du nu cykler nogle steder hen, hvor du ellers før måske ikke ville være kommet, eller i hvert fald ikke ville have cyklet hen? Det synes jeg helt sikkert. Her får jeg set en masse grønt og nogle områder af byen, som jeg ikke ellers ville have set. Og det kan hurtigt blive lidt kedeligt at cykle frem og tilbage på propfyldte cykelstier. Der er det en god måde. Her er der mere plads. Og så hvad vil du sådan sige, du synes bedst om ved supercykelstierne? Det er, at man får set de her forskellige steder, byhaverne og de forskellige bydele på tværs af byen. Så vil du anbefale at bruge supercykelstierne til nogle af dine venner og til andre? Helt sikkert, og det har jeg faktisk allerede gjort. Så det vil jeg også gøre i fremtiden. Og hvad skal du nu? Der er på vej på arbejde, så jeg vil skynde mig videre. Fint, vi vil ikke tage mere af din tid. Nej, det er helt i orden. Hej. Hej.